Hvis du interesserer dig for cykelsport, så kender du mit hold. Navnet er Team Ision, det er os, der aldrig går kold, sagde Nemme. Vi træner både dag og nat, og målet det satte Nemme klart. Ned til turen, here we come. Giv os nu det wildcard for satan. Og Bobby Olsen, han er kaptajn. Det er oksen nu for Hammel. Og Pimmen, det Kajsekar, der sprinter. Det er missen fra Amsterdam. Vi er på vej ned i turen. De skal have baghjul ned i turen. For vi er Ision, Team Ision. Tyler og Ulrik og Armstrong, ja, de skal have baghjul. Ej, det er godt. Så er det der mega. Det kører på den store klinge, selvom det er hårdt. For sådan er det bare, hvis du vil vinde i det cykelsport. Henning Primdal, han er jo sportsdirektøren. Han har lavet en taktik, vi skal ned og køre stærk. Vi er på vej ned i turen. De skal have baghjul ned i turen. For vi er Ision, Team Ision. Tyler, Ulrik og Armstrong. Vi siger farvel og på at dues. De skal have baghjul på at dues. For vi er Ision, Team Ision. Henning og Bobby og Pim, vi giver dem baghjul. Godverdelage kop Team Ision in beestje. Pink en orange is de farvencombination. Henning de Primdal aan de gede vaste gluken. Dralen de spede Pim de Keizersgracht die fluken. I Bobby Jose de koekelieketje. Aan de pieketje, vierde volvertje. Op z'n deze de boldegeel. Gaat vandaan met de gradenkoek. Aan Tour de France en Golden Kaan. De spol de Vlaanderen van skatenplan. Van Easy on the condom face. Easy on the condom Vi er på face. vej ned i turen. De skal have baghjul ned i turen. For vi er Ision, Team Ision. Tyler, Ulrik og Armstrong. Vi siger farvel og på at dues. De skal have baghjul på at dues. For vi er Ision, Team Ision. Henning og Bobby og Pim, vi giver dem baghjul. Hvor satan, det lyder satan, det er godt. Wunderbar. Nej, dog milde.